Galvaniske elementer af Jakob og Rikke. Vores hypotese er, at kemisk energi omdannes til elektrisk energi i et galvanisk element. I vores teori har vi skrevet lidt om galvanisk, når noget er galvanisk, og metaller i væske og elektroner. Noget er galvanisk element er positiv og negativ elektrode uden form for fysisk forbindelse, men via en elektrolyt, som leder strømmen via ioner i eksempel væske. Metaller i væske. Når man tilfører et stof eller eksempelvis metal i væske, så frigives der nogle ioner i væsken, f.eks. H2O kunne være væsken, og dermed kan lede strømmen. Ioner er til for at lede strømmen, og hvis der ikke rigtig var nogen ioner, ville der ingen strøm kunne løbe igennem. I vores forsøgsopstilling har vi brugt modstand, ohmmeter, voltmeter, amperemeter, 9 volts batteri og ledninger, som vi har sat i en serieforbindelse. Her er vores resultater. Vi har startet fra 330 ohm og ned til 0, som vi så har sat forskellige tal ved, f.eks. 200, 100, 50, 45, 40, 30 osv. Og derefter har vi set, om det har påvirket vores ampere eller volt. Hvad er indre resistens og hvilespænding? Indre resistens er en modstand i selve energikilden. Og hvilespænding er den elektriske potentielle energimængde, som i spændingskilden tilføres per ladning, som kaldes hvilespænding. Det er en slags overskud af energi. Og hvordan ser den elektriske effekt ud som funktion af strømstyrken I? Vi har brugt formlen P er lig med I gange U, som watt står for. P står for watt, og strømstyrke gange spænding. I watt kan vi hurtigt udregne den elektriske effekt. Vi kan derfor tage størst modstand og lavest. Her ses den første, som er størst. Den største modstand, og som giver 161,6 milliwatt, og den laveste modstand giver 334,8 milliwatt. Forskellen mellem det er 173,2 milliwatt. I vores konklusion er vores batteri, som er galvanisk, ser vi, at når der tilføres mere modstand, øges spændingen med lavere strømstyrke. Men hvis der er lav modstand, øges strømstyrken, men spændingen bliver lavere. Lavet af Rikke og Jakob 1. G.